Anna, hold nu op et program i dag. Hvad var følelsen derinde? Jamen, det var det var fantastisk. Altså, ja, jeg sad faktisk flere gange og bare tænkte, jamen, det må være den ultimative fornemmelse, man skal have i det her 7-årsprogram. Jeg synes, han var sindssygt sej, og ja, jeg er så stolt. Han har været sådan lige lidt spændt hernede, synes jeg, og lidt mange indtryk, og han står her i gården, hvor han skal holde øje med det hele. Men var bare ved mig hele vejen derinde og sætter sine piruetter så flot og arrangementer, og ja, jeg er mega, mega glad og mega stolt. Ja, for når man så ham udefra, han satte jo ikke en hov forkert på vejen rundt. Hvordan klarer man det? Hvordan? Jamen, jeg tror, altså vi har jo ligesom ikke lagt mere, vi har sådan sagt, ikke mere tryk på, end at han magter det, og ligesom kan være i den korrekte ramme for mig. Og det har været planen hele vejen hertil, altså, og så må det være nok for nu. Og jeg tror, det var lidt det, vi kom frem til derinde også, at jamen, han gik på sit max, men uden at han gik over evne. Og er bare tilpas i det. Og synes, jeg kan begynde at få mere og mere sving også med i traven, og ja, giver jo en fantastisk fornemmelse i rigtig mange af tingene derinde. Så ja, jeg er glad. Ja. Og nu er der vild dag i morgen, Anna, så er der finale på søndag. Ja. Og hvad så? Så bliver programmet endnu sværere. Ja, det er lidt nummer sværere. Men man synes faktisk også, det ligger ret godt til ham. Nu har vi jo reddet der til udtalelserne. Jeg synes, det ligger rigtig fint. Så vi tager den lige lidt med ro i morgen, og så glæder vi os til på søndag.